Her er en demo af et Keyence målesystem L7000, hvor jeg har monteret et sæt hoveder her med en controller. Og for at demonstrere det har vi taget her en standard fibersensor, hvor jeg har klippet et stykke af hver fiber og sat op i hver sin holder. Jeg har så taget den ene fiber her og brugt som mit originale emne til indstillingerne på controlleren. Hvis vi lige sætter den ind her i holdesystemet, så den sidder ned her, så læseren kan se den ordentligt, så kan vi se på controllerens skærm her, at mit output 1 har jeg sat til at vise den aktuelle diameter, som er 2,199 mm. Og jeg har lavet en øvre og en nedre tolerance, som er sat til plus minus 0,01 mm. Og det ligger den så indenfor nu, og derfor står der på vurderingen står der go. På den nederste del af skærmen kan man se output 2. Der har jeg lavet det man kalder en zero funktion, det vil sige at man har lavet en nulindstilling, så man kan se selve afvigelsen på de emner man kommer ind i målingen. Lige nu står den og varierer lidt op og ned på de små sidste decimaler. Det er på grund af præcisionen og den simple opstilling vi har her. Så kan vi prøve at tage det andet fiberemne jeg lige klippet af og sætte ind i for at se forskellen. Så ser vi den hernede. Nogenlunde så fuldstændig som den anden. Og der kan vi tydeligt se, hvis vi kigger op på out 1 oppe i toppen, at den måler så 2,220 mm og kommer altså til at ligge over min tolerance. Man kan så se vurderingen, den står nu til high, altså den er for høj, for stor. Kigger man på out 2, hvor vi så får et tal for selve afvigelsen for vores andet emne, så er afvigelsen altså 0,02 mm og dermed over vores tolerance. Kan vi lige prøve at tage den anden fiberstump, som er vores originale emne, og sætte ind igen. For at verificere. Sætter den derned, den står som de andre. Så kan vi så se, at den så er kommet tilbage og måler de her 2,199 mm diameter. Og nede ved out 2 kan vi se, at afvigelsen ligger nede på 0,000, og så er den nede i de her små my, som det kræver en langt bedre opstilling for at kunne gøre det mere stabilt. Men det er ellers en simpel måde at kunne vise forskellen på, hvad der egentlig skulle være to helt ens fiber, men de har altså nogle små diameter forskelle. Jeg kan lige prøve at tage nummer 2 emne her, så ligger en lille smule over specifikationen. Det er svært med sådan en opstilling her, men igen 2,22 mm diameter. Det vil sige en afvigelse på de her 0,02 mm i forhold til vores originale emne og vores originale indstilling.